Sankt Hans 2011. Og vi skal fandme tættere på, det skal vi altså ikke se det. Jeg sætter den bare lige hernede. Min telefon står bare dernede og filmer. Så behøver jeg ikke sætte sig, så siger det bare, bliver bare blækket. Jeg prøver at høre, Kevin. Prøv at se, hvordan der er meget i det nu. Okay. Så er jeg klar til. Ja, men det er ikke bare lige blive over det første, man skal gøre noget. Nej. Prøv at se, der er alt på det ene ben, det er fastfaldet. Nu får den også varme med næsen op. Nej, det er hovedstart, tror jeg. Nej. Hvor man i bakke, så var jeg lidt. Nej, så prøver du. Og min telefon står stadig ikke i scenen. Var det hovedet over? Ja. Så langt. Så det nu er det kroppen. Men det står der lidt. Nu er det så. Nu har jeg lidt skelettet. Det er på, så det går over samme bil i dag, så det er helt sikkert. Ej, men det er også lige i hvert fald lige noget tid til at det er ordentligt fra nu. Det er meget til at skulle tage af. Det er også et fedt brandfart. Det kan også være brandtæt. Hørte du det? Der var en af de der dåser der faldt ud. Det er det ikke. Shit, mand. Jeg kan ikke holde det her stille. Min telefon står der nu. Jeg glæder til at se videoen bagefter. Prøv at se, hvor tæt den står på. Ja. Shit, mand. Ej, jeg ved ikke. Det er beautiful. Det er ikke os, der laver det. Vi kigger bare på. De hører, hvem der laver det. Står det hele år. Så er der kun lige skelettet tilbage. Armen er også tilbage. Vi tager lige lidt ekstra på de tingene. Nu har jeg stående lige. Og så stikker der bare det her parfume. Ja. Prøv at lukke. Jeg tænkte det nok. Hold for satan, mand. Ja, men den anden er ikke røget. Er den ikke? Den ligger derovre. Jeg kan se, der ligger 2 dåser der. Jeg ved ikke, hvad det er. Jamen, det er ikke en bil. Nej, de ligger udenfor. For dig, de springer ikke i luftbaggene.